Kære alle sammen, det var med tungt hjerte, at vi i onsdags modtog den sørgelige nyhed om, at OB-ikonet Lars Høgh er gået bort. Lars Høgh er en af de største legender i OB, hvis ikke den største. Lars har igennem hele sit liv, både som spiller, træner og privatperson, været en fantastisk rollemodel, som rigtig mange så op til. I OB har han rekorden for suverænt flest spillede førsteholdskampe, 817 kampe fordelt over 23 år. Intet mindre end en sand klublegende. Senere der vil vi ære ham med 1 minut stillhed inden kampstart i dag. Lige nu og her der vil vi dæmpe stadionlyset og opfordre jer alle sammen til at tænde lommelygten på jeres mobiltelefon og lyse ind mod midtercirklen til tropperne af Time to Say Goodbye, som også blev spillet ved Lars Høghs afskedskamp og til hans testimonialkamp. Tak skal I have. Time to
Claus Holm. Tak skal I have, Ulse.